er generelt en forfatter, som for alvor kommer at slå igennem i løbet af slutningen af 1960'erne og begyndelsen af 70'erne. Og han gør det sammen med en række andre filosofer, som i hvert fald i en klassifikation er blevet betegnet som de såkaldte poststrukturalister. Og poststrukturalister, det er der altså ud over sådan en person som Foucault fra 1926 til 1984. Så plejer man gerne, hvis man overhovedet accepterer det udtryk af poststrukturalisme, så plejer man også at nævne filosofer som Derrida og Deleuze. Når man har udtrykket poststrukturalisme, så er det selvfølgelig klart, at det er efter noget andet. Og hvad er det andet, som det er efter? Det er det, som man kalder for strukturalisme. Hvor de navne, som i en filosofisk sammenhæng er interessante, det er først og fremmest Saussure og Lévi-Strauss, hvor man siger, at det må være Lévi-Strauss, som først og fremmest skal nævnes. Så jeg prøver at arbejde lidt tilbage for at se, hvor vi er henne i denne her sammenhæng. Og Saussure, der er vi så endnu længere tilbage til her omkring århundredeskiftet. Jeg kan godt sige, at vi har strukturalisme. Så har vi Saussure her. Og hvis vi ser på, hvad Saussures bidrag er, så vil man kunne se, at det vi har, det er, at vi starter i en rent sproglig kontekst. Sproget bliver ved med at have en vigtig rolle gennem hele den udvikling, men hvis vi ser på Saussure, så er det en rent lingvistisk interesse, som er afgørende. Og det, som han er interesseret i, det er at se på sproget som et sprogsystem, i modsætning til de forskellige måder, hvorpå sproget så giver sig til at udvikle sig i forskellige sprogforekomster. Og det er den bagvedliggende struktur, som han lægger op til, er det centrale af sproget. Så vi får altså her et skel imellem på den ene side en sproglig struktur, som basalt set er den samme igennem de forskellige udfoldelser. Og så har vi her en sproglig udvikling, som er uden for den givne struktur. Og det er det skel mellem på den ene side, vi kan kalde for noget, der er ahistorisk, og noget, der er historisk, hvor det drejer sig om, det er at gå tilbage fra den historiske forekomst til den bagvedliggende struktur, som ikke nødvendigvis er en, man egentlig overhovedet kan se i det øjeblik, man ser på den sproglige udvikling. Det er det, der er noget nyt i forhold til det, der har været sproget, den klassiske sprogvidenskabelige tilgang, som man kender for eksempel fra tysk kommunistisk kultur, udvikling af de sproglige videnskaber i det 19. århundrede, hvor det netop er den historiske tilgang, der har været. Og i den forstand er Saussure så udtrykt for et klart brud ved denne historiske tilgang. Så når man så har fået givet sådan et skel med noget, som ikke nødvendigvis er synligt, men som så netop er lingvistens opgave at finde frem, så er næste skridt, det er, at man generaliserer denne her tankegang. Det er det, vi ser, vi finder her hos Lévi-Strauss i hans generelle strukturalistiske tanker. Og det betyder, at han lægger vægt på, specielt i forbindelse med en antropologiske studium, at man skal ikke se på overfladestruktur. Man skal ikke se på, hvorledes
de folk, som indgår i pågældende sociale kontekster, hvordan de egentlig oplever det, der foregår. Det er uinteressant. Det er et overfladefænomen på linje med det, som vi finder her på sproglige. For eksempel, hvis vi har nogle relationer, nogle familierelationer af forskellige arter, så er det ikke, at man i en bestemt given kultur betragter som det centrale. Og de forklaringer, man egentlig giver på, hvorfor der for eksempel er bestemte tabuer mellem hvem der overhovedet må gifte sig med hinanden, hvem der overhovedet må være i samme rum, hvem der i givet fald må foretage en afklædning, mens den anden er til stede, hvem der må spise sammen. Alle disse forskellige ting, som er til syvende og sidst overfladet. Afgørende det er, at han forsøger at opstille en række strukturer, og hævder så, at det er disse strukturer, som i virkeligheden burde være antropologiens og burde være samfundsvidenskabernes fokus. Og i det øjeblik, man har den opfattelse, så betyder det også, at man derigennem kommer til at komme i modsætning til en helt anden indfaldsvinkel, nemlig en indfaldsvinkel, hvor menneskets egen selvforståelse som individ er lidt central. Og det betyder, at hvis vi ser den form for strukturalisme, som vi udvikler hos Lévi-Strauss, det ser vi så, at den står i modsætning til det, der i slutningen af 1940'erne, altså her er vi sådan cirka i 1950'erne, 1960'erne, mens her er vi i de sene 60'ere, 1970'erne, 80'erne. Det, som vi ser her hos Lévi-Strauss, er hans strukturalistiske bevægelse, hvad er det en modvægt imod? Det er en modvægt imod den humanistiske tradition, som vi finder i en fransk filosofisk sammenhæng. Det er den, som vi har, den går helt tilbage til her omkring år 1900. Så har vi her til cirka 1930'erne. Der har vi sådan noget som personalismen, specielt orienteret i retning imod en mere katolsk form for opfattelse af individet, det enkelte menneske som noget centralt. Og det bliver så i 1940'erne og de tidlige 50'er frem til omkring 1960. Det bliver så afløst af en eksistentialistisk form for filosofi med et navn som Sartre selvfølgelig er det helt centralt. I en sådan sammenhæng, så kan man sige, at det vi har her, det er, at vi har en humanistisk tradition, som selvfølgelig så bliver varieret på mange forskellige måder. Og ligesom den humanistiske tradition bliver kritiseret fra en strukturalistisk synsvinkel, når vi har den sproglige kontekst, så bliver den nu også her, når vi kommer til den samfundsmæssige og psykologiske sammenhæng, bliver den kritiseret. Hvad er det egentlig, der kendetegner humanismen, og som med alle de forskelle, der er mellem en katolsk og derigennem også en religiøst orienteret form for opfattelse af individet, og så en sartresk ateistisk form for eksistentialisme. Hvad er der til syvende og sidst, der er fælles? Ja, der er det fælles, at det vi har med at gøre, det er, at vi har, at det der er det centrale, det er personen eller individet, og individets selvforståelse. Den selvforståelse, som mennesket har, kan selvfølgelig på mange måder blive forvrænget. Og det er det, der sker i Sartres sammenhæng, hvor han taler om, at vi mennesker, at vi kan leve i det, han kalder for dårlig tro, og en dårlig tro, hvad gør vi der? Jamen der er tale om, at vi ikke forholder os til, at vi dybest set er frie individer. Vi tildækker i vores selvforståelse, tildækker vi vores personlige frihed, fordi friheden samtidig giver en form for ansvar, som vi gerne vil flygte fra, og som så gør, at vi kan
vi kan tale om, at vi har en række forskellige forudsætninger, og disse forudsætninger, de gør, at man kan handle anderledes fra en bestemt familiemæssig sammenhæng, en bestemt social sammenhæng, og hvad det her skal komme. Hvor Sartres pointe er, at det i sidste ende blot er udtryk for, at man vil flygte fra sin egen frihed, fordi dybest set vil vi altid være i stand til at kunne begynde forfra i et grundlæggende udkast. Altså hans tanke er, at mennesket i forbindelse med dets opvækst, så foretager det et grundudkast. Og snart det grundudkast er foretaget, så er der virkelig tale om, så inden for det, der bliver der så tale om en form for repetition, og der kan man sige, at meget af det, der sker, det har mere karakter af en form for vane, der er tale om. Men vi kan i vores grundudkast, der kan vi i princippet bryde med hele vores forsøg. Det er det, der ligger i den grundlæggende form for frihed. Og derigennem, så bliver projektet, det er så at gøre rede for hvilken form for selvforståelse, der vil være den egentlige selvforståelse. I det der trækker han på forskellige kilder. Han trækker dels på noget af det, som vi sidder og arbejder med i øjeblikket, nemlig Kierkegaard. Men navnlig så trækker han på den tidlige Heidegger, som i 1927 udgiver Simon Said. Og det bliver hos Sartre udlagt som en bog om den menneskelige subjektivitet. Jeg skal sige Heidegger igen og igen, at han bruger ikke udtrykket subjekt, fordi det er belastet med en subjektivitetsfilosofisk konnotationer, som sidst ikke går tilbage til Descartes. Men det ændrer ikke på, at der selvfølgelig er rigtig meget i Simon Said, som er nærliggende at tolke på en subjektivitetsfilosofisk måde. Det er i hvert fald det, som Sartre entydigt gør i L'Être et l'Âme, i det han der oversætter en række af Heideggers grundbegreber til hans eget drøm. Hvad er det, han kan bruge? Ja, han kan bruge det, som også til synligheden ser ud til at være noget, Heidegger har direkte importeret fra Kierkegaard. Han kan benytte sig af det, at mennesket eller Dasein, eller tilværende, på dansk udtryk, at tilværende bliver hos Heidegger defineret som det værende, som i sin væren forstår sin egen væren. Das Sein in seinem Sein und dieses Sein selbst geht, eller versteht sich, og det es geht um en anden formulering for den forståelse. Det er altså den selvforståelse, vi her har med at gøre, og det som vi også hos Heidegger finder, det er, at Heidegger hævder, og det er faktisk mere radikalt, end det finder hos Sartre, og det er også det, der så senere han gør, at man kan se, at der sker et klart skred hos Heidegger. Det her Heideggers pointe er, at vi mennesker, at vi fødes oprindeligt i det, han kalder for das Mann. Hvad menes med det? Hvad menes med det, at i udgangspunktet er mennesket ikke et væsen, som egentlig træffer nogle bestemte valg, eller adskiller sig fra de andre. Grundlæggende set, der gør jeg, som de andre gør. Altså jeg kan specielt jo lægge mærke til det. Jeg lægger specielt mærke til det, når jeg hører amerikanere og amerikanske studerende. Det er som om, uanset hvem de er, når man hører på bussen, at det er nogle ganske bestemte ting, der bliver sagt med en bestemt form for rækkefølge og med nogle bestemte ord, der bliver taget frem. Det er ikke som om, det var individer, men det er mere som en slags forskellige fugle, der sådan taler, papegøjer, der taler en plade af, som der kører frem for de individer, der kan tale. Og formentlig vil man have faktisk den samme oplevelse, hvis man hører på, hvordan vi danskere er opført. Det er altså en fordel, at vi er så svære at forstå, fordi vi har vores eget lille sprog, men vi er formentlig fuldstændig på samme måde. Så mennesket føles egentlig ind i mand, og ikke egentlig et individ, men mennesket har et anlæg til at kunne blive et individ.
Og i det mennesket når frem til grænsesituationer, hvor vi har at gøre med, at mennesket bliver konfronteret med hele den tilværelsesforståelse, som mennesket tidligere har haft, at det bryder sammen, jamen så er der tale om, at mennesket i den angstfyldte situation ikke længere er en situation, hvor mennesket længere har et begrebsapparat, som det kan afklare sig med, men hvor det selv helt grundlæggende bliver nødsaget til at træffe et valg, foretage en afgørelse. Det er jo klart, det er alt sammen noget, som peger i retning af noget, som Sartre han kan benytte sig. Han gør så det, Sartre, at han i langt højere grad end Heidegger illustrerer sine pointer med en række historier. Det er nok sådan, at grunden til, at Sartre i den grad har fået et ry, er udover at han er en rigtig mand på det rigtige tidspunkt, på et tidspunkt efter 2. verdenskrig, hvor mange af de traditionelle tilværelsestydninger, de ikke længere var gyldige, så var en eksistensfilosofisk henvisning til det fuldstændig frie individ. Det var noget, der havde en appel. Men grunden til, at han kunne have en appel bredere kreds, som f.eks. Heidegger, det er, at Heidegger, han er jo til syvende og sidst, når man læser Sein, det er næsten som at sidde og læse en klassisk afhandling i lange passager. Sproget har noget forfølgende over sig. Der er en helt ny terminologi, men basalt set så er det en klassisk afhandling, som vi kan konstatere. Hvorimod hos Sartre er der litterære eksempler, og disse litterære eksempler, de har en umiddelbar appel. Der kan man sige, der har Sartre en klar lighed med en anden tænker, en Kierkegaard, som også hele tiden tænker i de her litterære fremstillinger. En gang med overtager det litterære egentlig i forhold til den rent begrebsliste. Men hvis mennesket basalt set har mulighed for i angsten at bryde med mand, og det er gennem til at forholde sig frit, og det er gennem også at kunne sige sig til at ansvar for sig selv, så betyder det, at hvis mennesket heideggeriansk talt falder tilbage i en uenighed, igen, så at sige, benytter sin frihed til at gå hen og være i mand, eller Sartres udtryk, at man benytter sin frihed til at leve i en dårlig tro, fordi, hvorfor? Fordi det på mange måder er det nemmeste. Så er der tale om, at mennesket ikke længere kan siges at være i ontologisk forstand sig selv, hvor sig selv her betyder det, som mennesket, hver menneske har en principiel. I Sartres tilfælde, der får det så også nogle erklærede normative konsekvenser. Sartre arbejder i perioden efter Lettre Lenard med et forsøg på at se en overgang mellem ontologi og så en anden form for etik, således at han for eksempel udgiver det her lille skrift, som nok er et af de mest almindelige kilder til Sartres filosofi, det med at eksistentialisme er humanisme, hvor han også opererer i det øjeblik, at mennesket vælger, så vælger det at blive mennesket til vegne. Eller udtrykt i de sprog, som vi har benyttet os af. I fransk filosofi, i det øjeblik, at man foretager et valg, så har man også samtidig en forpligtelse til universalisering af det valg. Og i man har forpligtelse til en universalisering, så er der også tale om, at man derigennem taler på hele menneskets vegne, for enhver der var i samme situation, hvor i princippet bør noget til. Og der kan vi allerede se, at der sker noget i forhold til Heidegger. Fordi på det tidspunkt, hvor Sartre her efter krigen giver sig til at forsøge på at trække nogle normative vækster på sin eksistens, sin ontologiske eksistensfilosofi, der er Heidegger allerede et andet sted. Den Heidegger, som Sartre han beskæftiger sig med, det er den unge Heidegger. Ovenikøbet i en bestemt subjektivitetsfilosofisk aftagning af den pågældende. Der sker nemlig med den unge Heidegger en udvikling. Han bliver nemlig, og det er meget almindeligt, han bliver ældre. Heidegger, som
Simon Sides et eller andet sted omkring 1930-32 så indtræder det, der hedder dikere, altså vending i Heidegger-typen. Og et af de store stridspunkter, blandt Heidegger fortolker, det er i hvor høj grad, at man skal læse den unge Heidegger i lyset af den ældre Heidegger, og i hvor høj grad der er tale om evigt. Min egen læsning af det er at sige, at den unge Heidegger er et tvetydigt foretagende, at der er noget, som klart peger retning, og sådan noget, som Sartre siger. For eksempel Heideggers analyse af døden, hvor han lægger op til, at menneskets enlighed bliver først mulig i det øjeblik, at individet ser sig selv som et endeligt væsen, således at det egentlige opgør, absolutte opgør, det er en væren til døden, sein Subtote, som det som væren hedder, i det ikke blot, at en rent på et eller andet tidspunkt fysisk set dør, altså det rent, som han kalder det. Det er ikke det, der er det centrale, det rent biologiske. Centrale det er, at enhver handling, vi udfører, alt hvad der foregår i mit liv, har den karakter, at grænsen, at det er endeligt, at det ikke er et eller andet uendeligt projekt, eller som Kierkegaard udtrykte, at jeg ikke er et væsen, der blot er af evighed, men at jeg netop har i hans analogi spændingen imellem på den ene side at være i tiden, og så samtidig have en evig fordring, altså det Kierkegaard vil kalde for den menneskelige timelighed. Det bliver hos Heidegger til, at vi også har en speciel form for menneskelig tidslighed, hvor imidlertid hele evige horisont, den træder i baggrunden, ontologisk set, og i stedet så får vi det, at vi altid må forstå os selv ud fra vores egen endelighed. Og endeligheden, det er helt elementært det, at jeg har, at det er dette liv, jeg nu engang, der er mit liv. Det er, når jeg engang dør, jamen så er det ikke sådan, så selvom der skulle være et liv efter døden, der har jeg til udtaler som om, der er ikke er, det er hans problemstilling. Selvom der skulle være det, så ville det være sådan, at dette liv, jamen det var ikke engang for alle afslut. Og det mere radikale læsning er, han lægger op til, det gælder sådan set hvad som helst. Altså, I sidder nu her, I kunne have gjort alt muligt andet, og nogle af jer ikke forstår, at I burde have gjort, men I er her. Og selv hvis I ændrede og opfattelse og sørger for at gå hurtigst muligt, så vil I stadigvæk den periode, hvor I havde været her, er helt elementær. Den er helt givet i tiden, og det er nu engang en del af jer. Og det er, at man først for alvor vil se, at hver gang man foretager sig et eller andet væk, så er det begrænset, hvad det igen er. Den endelighed, det igen er. Det er konstituerende for, hvad jeg overhovedet foretager. Og det er ikke, selvom jeg skulle, kan man sige, så sige, det var dog dejligt. Det kunne jeg godt tænke mig en gang til, og en gang til, og en gang til. Jamen så er det således, at hver eneste episode, hver eneste forløb, er i sin endelighed umulig at gentage. Altså den kvalitative gentagelse ændrer ikke på, at singulariteten af det enkelte, det kan ikke erstattes. Og det betyder så også, at det enkelte individ kan heller ikke erstattes. Netop fordi individet er karakteriseret ved at være et selvforhold, så er individet modsætning til så mange andre ting, som vi har med at gøre. Der er individet noget ganske andet end tingen. Mennesket er nemlig det væsen, som hvis det forstår sig selv, så forstår sig i denne individualitet og i denne endeliggørelse. Og alt det er selvfølgelig noget, som peger klart i retning af en mere eksistensfilosofisk læsning. Men der er også andre træk hos den unge Heidegger, der peger en anden retning. Og det er der, hvor han giver sig til at tale om, at mennesket er ikke bare, altså er ikke som det formen, jeg gav, at når vi har at gøre med tilværelse, så er tilværende et værende, der i sin væren forstår sig på denne væren. Det bliver udviklet i løbet, specielt i løbet af hans forelæsninger, men også i Simon Sides, til at hvad er det egentlig for en væren, som jeg er i forhold til. Det er en væren, som samtidig ikke blot er åben over for min individuelle væren, men som også er åben over for væren i det hele taget.
Og det kan man så knytte an til, at til titlen på hans værk, Væren og tid, så har han sagt, at det er helt grundlæggende, at han stiller spørgsmålet om, hvad skal jeg i hele taget forstå ved væren? Hvorledes fungerer væren, når jeg taler om det? Og at den måde, jeg taler om væren på i min almindelige sprog, at det er udtryk for et forfald i forhold til den oprindelige måde at forstå væren på, eller at der taler om, at den værensforståelse, jeg har, den er jo sådan set i orden. Og det Heidegger så mere og mere i sit forfatterskab, i den ældre Heidegger lægger op til, det er, at det er denne mere grundlæggende værensforståelse, som er det centrale. Vi kan allerede se i samme sejl, det er Heidegger siger, at lige så oprindeligt som min åbenhed for min egen individualitet, lige så oprindeligt er min åbenhed eller forståelse af verden, og at forståelse af verden, hvad er verden, ja, det er i samme sejl i første omgang begrænset til den verden, hvor I nu engang optræder, hvor I foretager mig et eller andet. Og det er ikke sådan en kartesiansk verden, han har et langt kapitel, hvor han kritiserer den kartesianske måde at forstå tingene på, fordi det er ikke således, at f.eks. svampen her blot er en eller anden forhåndvurderende fysisk ting. Nej, svampen er, inden den overhovedet kan fremstå for mig som svamp, inden jeg overhovedet i bestemte situationer kan fokusere på den, på den måde, at jeg ser på den som et blot objekt. Hvad er det så også, at det her kalder for et tøj? Noget, som indgår i forskellige sammenhæng, når jeg visker af. Jeg behøver ikke engang at tænke på svampen. Jeg tager bare svampen og bruger svampen. Og den brugende omgang med denne verden, det der er i verden, ja, det er igennem er der tale om, at jeg er i stand til at udlægge det. Således at jeg lever i en bestemt verdensforståelse, og på baggrund af denne verdensforståelse, så har jeg en eller anden form for udvikling. Hvis vi skal prøve på sådan at illustrere det, så kan man sige, at jeg er altid kendetegnet med, at jeg har en eller anden form for intentionalitet, en eller anden form for rettighed imod noget. Det er et udtryk, som han overtager fra Husserl for sin biologiske fortid, og jeg kan for eksempel være rettet imod denne her svamp. Der vil man, hvis man sådan så på det ud fra en kartesiansk synsvinkel, så vil man sige, jamen for det første er jeg ikke rettet mod svampen, jeg er rettet mod billedet af svampen. For det andet, så er svampen kun noget, der egentlig er i forestillingen. Svampen selv, den er dybest set blot en anden form for realitetstid. Det er en del af en realitetstid. Og det er ikke, hvad Heidegger op med, i det han lægger op til, at jeg for overhovedet kunne rette mig mod noget som helst, så har jeg en forståelse af hvad? Jeg har en forståelse af den af mening, igennem hvilken er jeg i stand til overhovedet at rette mig imod. Og den forståelse, det er den, der er det centrale, og den mening, vi her har, den indgår altid i en større meningskontekst. Og den meningskontekst, som den indgår i, det er altså en kontekst, som i generelt kunne kalde for min verden, eller som man senere vil kalde det, at det er dybest set en forståelse af den mening med, at jeg overhovedet siger, at noget er. Og hvis jeg har den forståelse af, at det i hovedsagen siger, at noget er, som vi har i nyere tid, jamen så har jeg en forregnet forståelse, fordi jeg kan ikke indse, at jeg kan ikke indse, at den tingslige opfattelse af, hvad vi har her, det er noget, som vil forbruge hans udtryk, det er noget, der er konstitueret ud fra en anden form for forståelse. Så vi har altså en række, vi kalder for nogle konstitutionssammenhænge. Og disse konstitutioner har vi allerede i samme slide. Og de således, at for at vi kan have et værende, et tilværende, eller hvis I vil, en subjektivitet, som skal være i stand til at kunne forstå noget som ting, så forudsætter det, at dette værende allerede forstår sig på noget andet som tøj.
som redskaber, som noget, man kan have en gode omgang med. Således at det interessante bliver så at vise, hvorledes en bestemt forståelse af hvad jeg siger noget er, at det er noget, der forudsætter en anden form for forståelse. Og analogt har vi så den forståelse, som jeg har af mig selv, forstår mig selv som en anden form for individ, der træffer mig i forskellige valg. Det er noget, som så er konstitueret ud fra en oprigtige forståelse, som egentlig blot var på linje med alle andre også forstod sig selv som nemlig som en der har en del af landet. Allerede det her er allerede lægt i samme side. Men efterhånden bliver det mere og mere det, der kommer til at være det centrale hos den ældre Heidegger. Og det betyder så, at på den yngre Heidegger, at han kan tale om, at mennesket er et kastet udkast, et bevorfedes en wurf, hvor det passer fint til en opfattelse af det finder hos Sartre, hvor Sartre han kan tale om, at mennesket er altid i en bestemt form for situation, det ligger snart til den her kastethed. At mennesket er i en situation, der er altid et eller andet, der er givet i dens fortid, og ud fra den her situation reagerer det så med en eller anden form for reaktion, en eller anden form for udkast, eller vi kan også kalde det, at det har en eller anden form for frihed. Eller hvis vi skal bruge Kierkegaards formulering, så kan vi sige, at mennesket er en syntese af nødvendighed og mulighed, hvor muligheden det netop er det, at jeg kan forholde mig til den fortid, som jeg har, og så kan man starte på en helt ny sted. Der er ikke noget, der siger, selvom jeg måske har været bundet af nogle bestemte holdninger i de sidste 25 år, jeg skal fortsætte med. Det er altid i angsten en mulighed, jeg har for at begynde helt forfra. Ellers har jeg Sartres eget, så at sige, illustration deraf, det var, at han hele sit liv havde været identificeret med at være storryger, og så får han så at vide, at det kunne få konsekvenser. At først så at han skulle have sat det ene fod af, og derefter skal han sat mere benet af osv., fordi det er ikke godt som fodomløb. Og så siger han, det vil jeg lige tænke over, og så går han hjem, og så aftenen bruger han sig til at ryge sin sidste pibe, og om morgenen holder han totalt op med at ryge, og han taler aldrig mere om det. Det er simpelthen Beauvoir, der bliver den her fortælling. Der må man sige, at der realiserer han så at sige sit eget liv, det han gentager. Men der opgørende er altså så, at der opereres med at den her frihedsmulighed. Det er det, som egentlig er den centrale del af det buddhistiske projekt. At individet er noget andet og mere end egentlig det, vi kender fra det tingslige, fra det substantielle. Altså helt udtrykker at det absolute er ikke en substans, sådan som Spinoza vil sige det, men det absolute er en subjektivitet. Og tilsvarende er det så for os mennesker, som har en kim, så at sige, af det absolute, at vi også har en eller anden form for subjektivitet i os, som netop i det, vi forholder os til os selv, har en selvforståelse, der åbner sig op for den her frihed. Det, som der sker hos en ældre Heidegger, det er, hvis man skal sådan formulere det lidt groft, det er, at nødvendigheden, så at sige, sluger alt, hvad vi har her. Således, at det, der bliver talt om, det er, at nu er det ikke længere hos den ældre Heidegger det enkelte individ, som i et angstfyldt øjeblik, så på en eksistensfilosofisk måde, griber en mulighed, og så former sit eget liv ud fra det. Nej, nu der taler om, at det er væren, som igennem det tilværende, altså igennem for eksempel mennesket, at væren udtrykker sig, og således, at det der egentlig kan tale om, det er, at på et vist tidspunkt, så må væren fremtræde på en bestemt måde, og så kan være vores forståelse bundet til denne bestemte form for verdensforståelse.
Heidegger altså, var en meget forfængelig herre, og udtrykker det så på, siger så, at der, altså han har på den måde, at det han hævder her i den ældre fase, det er ikke udtryk for, at Heidegger har ændret synspunkter. Nej, der er tale om, at 1927 kunne være ikke give sig på anden måde, end den måde, som det blev fremstillet sig. Det var først senere i næste par år, at æren så kunne give sig på en anden måde. Men der var Heidegger skiftet synsvinkel. Det ville være alt for sådan individualistisk at tænke på den måde. Det er væren, der udtrykker sig, og det også sætter grænserne for, hvad der overhovedet kan ske inden for det her. Og det gennem fortoner så det hele eksistensfilosofiske. Og det er så også derfor, at Heidegger i sin reaktion på Sartre kan sige to ting. For det første, at Sartre har helt grundlæggende misforstået sig i Sartre. Det er sandhed modifikation. Han har nok taget en bestemt side af sig. Men Heidegger, han sætter det fulde apparat, og siger, at han har fuldstændig misforstået sig. Og for det andet, det er så, at denne form for filosofi, som Heidegger driver, har intet at gøre med humanisme. Så hele det her med eksistentialisme er humanisme, og det, at Heidegger virkelig skulle være en slags eksistentialist, det afviser han i det, der hedder humanismebrevet, som kommer her efter anden verdenskrig. Og det er der, at sammenhængen kommer, når vi så her tager frem til de her poststrukturalister. Fordi hvis det er sådan, at det ikke er individet, der i et angstfyldt øjeblik bliver stillet over for at træffe et grundlæggende valg, men at der er tale om, at uanset hvad vi opfatter som valg, der er så tale om, at disse valg til syvende og sidst er inden for en bestemt form for forståelse, er inden for en bestemt form for schema, er inden for en bestemt form for ramme, som jeg ikke kan bryde ud af. Så er der tale om, at jeg kan godt måske tro, at jeg laver et eller andet originalt. Jeg kan måske tro, at det er et eller andet, at nu begynder jeg at få forfra. Men til syvende og sidst er der indskrevet i en bestemt værensforståelse. Og denne værensforståelse, den skrider så at sige frem, uafhængig af, om jeg vælger det ene eller om jeg vælger det andet. Og der er jo selvfølgelig en lighed her mellem det, som vi den generaliserede form for strukturalisme, som vi finder hos Lévi-Strauss, i forhold til det her Saussure. Hos Saussure var der jo altså tale rent linguistiske, at vi har en bagvedliggende struktur, som så udtrykker sig på forskellige vis. Hos Lévi-Strauss har vi nu her ikke bare en sproglig struktur, men vi har en grundlæggende struktur, som de enkelte individer, og måske overhovedet ikke forstår en bønne af, hvad der egentlig er, der foregår, men det er netop antropologens opgave at finde disse strukturer. Og så kunne vi se, hvorledes at det er disse strukturer, der bag om ryggen på de forskellige såkaldte aktører, i virkeligheden det, der bestemmer. Det er jo ikke mærkeligt, at netop sådan noget, en sådan opfattelse, som denne her, den kan gå så sammen med en marxistisk opfattelse. Det er det, vi ser i løbet af 60'erne i Frankrig, hvor så Marx bliver lidt strukturalistisk, hvor den struktur, vi så har med at gøre, det bliver så basisstrukturen, den materialistiske basisstruktur, og de forskellige måder, hvor mennesket så fremtræder på inden for det, under bestemte produktionsvilkår. Det er så noget, hvor mennesket kan tro, at det er et eller andet, det selv finder på, men dybest set så er det blot en funktion af nogle bestemte strukturer. Altså arbejderen, der tror, at han har en anden form for frihed i det øjeblik, at han går hen hos kapitalisten og aftaler et eller andet. Så der er der tale om, at han overhovedet ikke har fattet det, det er først, når man gennem den marxistiske analyse kan se, at han derigennem går ind i en forudgivet social struktur, som har karakter af at være en udbygningsstruktur, fordi profitten bliver taget ud til kapitalisten, og hans produkt, altså arbejde, er ikke noget, han får igen. Men det er jo en variant af at sige, at der er noget, som bag om ryggen på mennesket
bestemmer, hvad mennesker overhovedet kan gøre, således at en let tale om frihed er irrelevant i forhold til det centrale. Og det er jo selvfølgelig klart så, at Lévi-Strauss lægger op til, at hele det humanistiske projekt, både i den religiøse variant her i personalismen, og i den tidligere Kierkegaardske religiøse variant, den er selvfølgelig fuldstændig forkert. Og det bliver ikke bedre af, at vi så får en ateistisk variant hos Sartre, hvor Sartre vil betragte det at have religiøst tilhørsforhold. Det er udtryk for en speciel underartet variant af dårlig tro, fordi man her lægger til underen for en autoritet, som man ikke selv er bevidst og ved at skabe af. Men det er ligegyldigt, fordi til syvende og sidst, selvom man har klarhed i denne her kommunistiske tradition, og selvforståelsen skal være stærkt forvrænget, så har man ikke klarhed over det helt grundlæggende, nemlig at det selv drejer sig om selvforståelse hos individer. Ja, individerne faktisk slet ikke er det interessante, men det udelukkende er nogen, der indgår på et bestemt sted i strukturelt sammen. Så det vil sige, at vi fra midten af 60'erne og frem, der får vi virkelig et skæld, der kommer. Det er på den ene side den humanistiske indholdsmæssige, og på den anden side så den strukturalistiske. Og hvad har det så at gøre med strukturalisme? Og hvad har det så at gøre med Foucault? Det har det at gøre med, at der sker en række afgørende brud fra hos Foucault det løs i forhold til den strukturalistiske forestilling. Men ingen af disse brud ændrer på det helt grundlæggende, at vi har at gøre med, at man forsøger på at se på mennesket som noget, der til syvende og sidst ikke skal forstås fra en individualistisk kontekst. Og at det er disse grundstrukturer, som er centrale. Det er, der er en forskel på strukturalisme, og så det, der kaldes for poststrukturalisme. Hvis man skal se på en forskel, som så til gengæld er meget vigtigt, det er, at det, der sker hos poststrukturalisterne, det er, at de nu lægger op til, at også den grundlæggende struktur har en historie. Hvor det hos Lévi-Strauss lægger sig op til, at vi kan godt de forskellige fremtrædelsesformer, de kan have af strukturen. De kan selvfølgelig have en historisk udvikling. Så det vi har her, og det betyder det, der har vi, det synes jeg det er meget skematisk om, så har vi, at der er forskellige strukturer, der afløser hinanden. Og inden for disse strukturer har man så bestemte former for, som det hedder, forskellige former for diskurser, således at man ikke kan bryde, når man er inden for strukturen, kan man ikke bryde ud af denne her struktur, før så at sige, tiden er kommet og blevet moden til, og der så sker et strukturskred i forhold til det, som vi har haft tidligere. Og det betyder, at den historiske dimension kommer ind igen. Man kunne så sige, at er det så ikke en tilbagefald i sidste ende i den humanistiske traditionsform for historisk kritik? Jo, både ja, men så sandelig også mere nej. Ja, fordi det historiske bliver fremhævet. Men hvor det er således, at det historiske til syvende og sidst i 1900-tallets tankegang er vævet ind i, at det historiske er båret af en eller anden form for ånd, en eller anden form for allerhelst en verdensånd, muligvis en nationalånd, som så udvikler sig på forskellige vis. Så er der helt tale om, at det her det er en struktur, som egentlig, at man kan konstatere, at den udvikler sig. Man kan også en gang imellem konstatere, at der er nogle bestemte træk, der gør sig gældende, men der er ikke tale om, at man kunne finde det, som er helt centralt i den 1900-tallets humanisme, nemlig en eller anden form for finalitet. Der er mere tale om, at det, der sker, det sker, og at vi er bundet op i de her strukturer, og at vi er bundet op i de her forskellige former for diskurser, som vi befinder os i
inden for forskellige perioder. Så hele den humanistiske tradition, derfor også kan man sige, hele den eksistensfilosofiske måde at tænke på, og så den eksistensfilosofiske aftrækning af Heidegger, den er strukturalister og poststrukturalister enige i, at det er udtryk for en faktisk. Det er en misforståelse af, hvad det vil sige at være menneske. Altså Foucault udtrykker det på en ægte fransk, en provokerende måde, at mennesket er noget, der bliver opfundet en gang i 1600-tallet. Det lyder jo som sådan en ejendommelig ting. Og det er jo, altså hvis man sådan umiddelbart læser det uden at se konteksten og vide, at det er nærmere mener, så er det selvfølgelig noget, hvor man umiddelbart kan sige, det er noget sygt. Altså mennesket er et biologisk væsen. Mennesket er som sådan noget, der har en bestemt DNA, og herved at mennesket har en bestemt form for DNA, så kan vi så spore, hvor længe den her DNA har været der, og den har jo i hvert fald været der i 100.000 år. Den kan jeg aldrig rigtig huske, hvor lang tid det er, men 100.000 som skal rige, og så er det 100.000, nej, det er ikke så centralt. Det er i hvert fald længere tilbage end 1700-tallet. Men det er jo mere forståeligt, hvis man tænker sig det inden for en sådan heideggeriansk måde at se på tingene på. Fordi, jamen, hvad vi har her? Vi har her, at vi har en eller anden form for rettighed imod noget, i det her tilfælde. Og det væsen her, det kalder vi så for et menneske. Vi har et begrebsapparat, der hedder menneske. Og dette begrebsapparat, jamen det kan så også siges at have en historie. Så er det ledes, at det ikke er givet, at den opfattelse, man har af at være menneske, når vi er før 1700-tallet, at det er den samme opfattelse af at være menneske, som vi har efter 1700-tallet. Og det er det, der er hans pointe. At der er bestemte træk ved det at være menneske, eller at der er specielt måde at forstå den her størrelse på som ændrer sig af historien. Det kan da godt være, at den bestemte forståelse, som identificerer mennesket med DNA, at der har vi så herude, der har vi så noget, som historisk set vil kunne føre den DNA tilbage. Men alene det at identificere mennesket med en eller anden form for DNA, det er i hvert fald noget, der ikke sker i 1700-tallet. Det er noget, der sker på et langt senere tidspunkt. Så hvis man forstår Foucault på den måde, så bliver det jo ikke så ikke på forhånd noget, der er noget slutter. Så er det måde, at det jo slutter, at det man næsten sige banalt, at der selvfølgelig sker en ændring i vores konceptualisering af den verden, som vi har med at gøre, og at den konceptualisering, ændringen af konceptualiseringen, de foregår over tid, og de har en bestemt form for historie. Og hvis man befinder sig inden for en bestemt form for konceptualisering, kan man sige, at man er inden for en bestemt form for struktur, og når man er inden for den, så kan man tænke på anden vis. Altså, hvis Sørensen nævner et sted, at han havde set en udsendelse i fjernsynet, hvor der var en landmand, der sagde om de marker og den skov, han havde. Ja, i virkeligheden er det jo kroner og øre, der er der. I virkeligheden, så vil jeg sige, hvad er det, vi til syvende og sidst identificerer det, der er herude? Ja, i hans verden, der er det her til syvende og sidst noget, der forstås ud fra en bestemt form for mening, som er en økonomisk mening. En biolog vil selvfølgelig kunne tillægge det en anden form for mening. Og en poet vil kunne tillægge det en helt tredje form for mening. Altså som Heidegger har i sine mere obskure faser, der er jo han og den foretager udlægninger af den forvejen dunkle Hölderlin, og lægger op til den naturopfattelse, som vi finder hos Hölderlin, egentlig er en mere oprindelig naturopfattelse, end det, som vi finder i andre kontekster. Hele den der mere, skal vi sige, mystiske side hos Heidegger, den genfinder vi ikke hos Foucault. Så det er ikke sådan nogle gamle træk, der er forskellige af.
Men ikke hos Foucault. Foucault er på mange måder en forfatter, som er jo rimelig nøgtern og uden den her har til, skal vi sige, at gøre det hele til sådan en slags form for et quasi-religiøst sprog, som jeg tror, det vil være vanskeligt at tage sig bort fra, hvis vi begynder at nærmere med at kigge på nogle af de formuleringer, der har. Og så bliver der selvfølgelig også ret til for forførelser. Men hvis vi så ser på, så komme med et eksempel på det, så har jeg gjort det, at jeg har tænkt mig, at jeg tager udgangspunkt i et træningsværk, som Foucault har, der hedder Seksualitetens historie, hvor første bind hedder Viljen til viden. Og i det værk, der er der tale om, at Foucault, han giver ikke en redegørelse for, hvorledes menneskets seksualitet har udviklet sig gennem historien. Hvis det man er ude efter, så bliver man dybt skuffet, når man læser det. Men videre, hvis man finder det lidt pirrende overhovedet at have et emne, der hedder seksualitetens historie, må man også sige, at man bliver dybt skuffet. Egentlig på mange måder, så jeg synes selv, at det er kedelig på. Det er utroligt, det skrives så kedeligt om seksualitet, men det, som er det centrale i bogen, det er, at han prøver på at tage udgangspunkt i en sådan almindelig frase omkring, hvad der er sket med menneskelig seksualitet. Hvor den frasen lyder specielt i løbet af det 19. århundrede, men allerede forberedt i de forrige århundreder, der er der tale om, at vi får en form for en victoriansk, det kan kulminere, men en form for victoriansk bornertid, som gør, at seksualiteten er noget, der bliver fortrængt fra den offentlige sfære, og at det således der bliver lagt en lang række forskellige begrænsninger på, hvad mennesket kan tillade sig at gøre. Det selvfølgelig står i en skærende modsætning til den meget friole måde, hvorpå for eksempel romerne og grækerne ikke alene i deres dækning forholdt sig til seksualitet, men også i deres billedkunst, som man kan se på Pompeji, altså de rige romere, at de havde meget eksplicite fremstillinger af seksuelle sammenhæng malet på væggene i deres spisestue. Det må jo sige, at det er noget andet end victoriansk spisestue. Den historie vil Foucault egentlig ikke sætte spørgsmålstegn. Det er sådan set rigtigt nok. Men det, som han så fokuserer på, det er det der, der hedder viljen til viden. Det er et andet fænomen, som går parallelt her. Og det er noget, som fører tilbage til 1600-tallet, og som han hævder ikke findes før 1600-tallet, og som så kan illustrere noget, det han hævder i det. Det er, at i hele den her periode, som vi her snakker om, og helt frem til vores dage, der er der tale om, at seksualiteten, det kan godt være, at der bliver lagt sat en masse forskellige hindringer op for, hvad man må og ikke må. Men samtidig har vi aldrig haft en periode i menneskehedens historie, hvor der er blevet talt så meget om seksualitet. Det starter, lægger han så op til som historisk synsvinkel, det starter i den katolske kirkes forskrifter for, hvorledes at man i sine bekendelser, når man er til skrifte, skal gøre rede for, hvad man nu har haft af forskellige, ikke alene seksuelle aktiviteter, men, og det er her, det nye kommer frem, også en her form for sådan seksuelle fantasier, eller bare noget, der på en eller anden måde har en retning af et eller andet, der er seksuelt. Der bliver skrevet lærebøger i, hvorledes at man skal nøjagtigt få det hele til at udtrykke sig. Noget som aktøren, som er til skriften, så skal aldrig nogensinde selv overhovedet have tænkt sig, at de havde foretaget sig, eller noget, som de måske aldrig havde tænkt sig, skulle have en seksuel praksis. Så skal man alligevel prøve på at se, om det ikke alligevel har haft en eller anden form for seksuel praksis. Og det er noget nyt. Det kan så sige, det er jo sådan noget, der er kirken. Nej, fordi sådan har det ikke tidligere hævet.
I middelalderen var der også forskellige forskrifter for, hvordan man skulle have en form for askese. Men det, at man nu i den grad i talesætter, men i den grad i talesætter begæret og samtidig selvfølgelig fordømmer det er noget nyt. Og det fortsætter så i det øjeblik, vi går fra en teologisk sammenhæng over en verdslig sammenhæng. Således at det der dukker op i løbet af det 19. århundrede, og begynder at dukke en direkte videnskabeliggørelse af seksualiteten. En videnskabeliggørelse, som kan ses i forlængelse af det, at man i politiet tænker, at man i forskellige former for reguleringer giver sig til at udpensle mere og mere, samtidig med på afstand fra, hvad man kunne tale om, fordi det er forfærdeligt, at man kunne tale om de her emner, de emner overhovedet eksisterer, så taler man samtidig op og stolper, ned og stolper, i modsætning til, hvad man kan finde andre kulturer. Og inden for medicinen, der ser lærerne så op til, at man ser, at på den ene side, så har vi i 19. århundrede, der har vi nogle radikale nye tiltag, for eksempel epidemiske sygdomme og en forståelse af, hvorledes lægen fungerer, som er klart banebrydende, og som tydeligvis er udtryk for en videnskabelig. Samtidig sker der så, at en række læger stiller sig til rådighed for at kunne give beskrivelser af hvad? Ja, for det første den normale seksualitet, som så igen bliver bygget til en bestemt form for borgerligt ægteskab, og så alle, hvad kan vi kalde det, det er en bred betegnelse, perversiteter. Og hvad der tidligere sådan bare har hændt sig, og måske har haft en eller anden form for mere eller mindre bevågenhed fra myndighedernes side, typisk ingen bevågenhed, det bliver nu givet frem. Det kommer til at gå seksualitet, det skriver Foucault i en dansk kontekst, kan vi tale om det fra Markus Andersen, en lille historie der om dråben, hvor i dråben der er nogle væsener der, som hele tiden er i en kamp med hinanden, og så er der en lille forsamling, der sådan sidder henne i det ene hjørne, og hun prøver på at forputte sig, men nej, de hiver hende frem, hun skal frem i en rampelyset, og de hiver hende, strækker hende til, så æder de hende. Og det er det samme som Foucault lægger op til, at det er det, der sker med det inden for den medicinske fremstilling, at man giver sig til at klassificere, man giver sig til at undersøge, man giver sig til at begrebsliggøre, man giver sig til at teoretisere over noget, som man aldrig tidligere kan teoretisere over sammen. Derved opstår der nu bliver det så ikke en anden form for mening omkring, hvad mennesket er, men nu bliver det så altså en anden mening om, hvad der er seksualitet, og navnlig om, hvad der er sundt, og hvad der er sygeligt. Og det er lidt skæld her, hvordan det egentlig kommer frem, at der er altså pointen den, at det er så netop bestemt af noget, som kommer uden for medicinen, uden for det naturvidenskabelige, men som så lever videre, så er det naturvidenskabeligt kommer til at blive til en legitimering af en bestemt form for bestemmelse af, hvad der så skulle være det sunde, og det gode, det som er etisk acceptabelt, og alt det andet, det sygelige, det er så det, der bliver til det pervers. Og der kommer så det næste skridt hos mig, som er ikke bare knyttet her til omkring seksualiteten, forståelsen af den udvikling, men som er et grundtræk, og som gør, at det alligevel ikke er helt simpelt med, at vi bare kan sige, at det er en ændring her på, hvordan vi forstår tingene, og så er tingene i øvrigt sådan, som de nu ikke er. Nej, for der er også samtidig tale om, at det der her kan kaldes for en konstitutionssammenhæng. Nu er det så ikke det her, vi har her, men vi har her, hvad kan man sige, en form for seksualitetsforståelse. Der er så tale om, at denne seksualitetsforståelse, den får så karakter af, at den ikke bare er konstitueret ud fra en anden, ud fra noget andet, og det er han selvfølgelig så interesserer sig for at finde,
Det er ikke bare konstitueret konceptuelt ud fra noget andet, men det er også sådan, at den kommer til at bestemme, hvad der overhovedet kan være. Hvor der tidligere var en række forskelle på forskellige måder at have en anden form for seksualitet, så kommer der nu en række nye forskelle, en række nye klassifikationer. De kommer selvfølgelig først omgang her for rent konceptuelt dag. Men det bliver så samtidig sådan, at uden disse konceptualiseringer ville fænomenet overhovedet ikke findes. Og den grundlæggende tanke, den gør, at man kan begynde at spørge, måske var det alligevel for forsimplet en fremstilling, det jeg gav før, hvor jeg sagde, at det når han siger, at mennesket er noget, der var først opfundet i 1700-tallet, at det bare ikke reduceres til, at det er begrebet om det humane, som først opstod i 1700-tallet, mens fænomenet har altid været det samme. Og der er en klar tvetydighed hos Foucault, som så specielt i den aftagning af Foucault, man finder i det øjeblik, han bliver benyttet i forskellige socialvidenskaber og også forskellige dele af humaniora. Det bliver så til det, at vi får en meget radikal læsning af det, så får vi det, som man nummer 1 kan kalde de to ting nummer 1, så får vi det, som man kalder for en socialkonstruktivistisk måde konstruktivisme. Hvor det så ledes, at den virkelighed, der er en konstruktion, så svarer det til det, vi kender, den konstitution, hvor konstitutionen er på det rent konceptuelle plan, så er konstruktivismen den går skridtet videre og siger, at det får også konsekvenser for vores ontologi. Og det er selvfølgelig klart, at der er nogen sammenhæng af noget svare, at for at vi overhovedet kan have nogle bestemte fænomener, bliver vi nødsaget til i visse sammenhæng at have bestemte koncepter. Og det gælder måske netop for vores seksualitet. Altså hvornår ser man det som hvornår er det overhovedet noget, mennesker lægger mærke til, at der er en eller anden form for skil, før de bliver iscenesat. For nu ikke at vide med at holde mig bare inden for emnet omkring seksualitet, så kan jeg nævne et andet eksempel. Eksempel omkring, hvad vi overhovedet tillader sig at spise. Der er det meget almindeligt, at vi anser det, at der er nogle bestemte ting, som vi har tabubelagt, som man ikke må spise, som det selvfølgelig har at gøre med, at det er noget, der er naturligt, og sådan kan man ikke gøre det. Og kannibalisme for eksempel betragtes i den vestlige verden, den meste af verden, som noget af det mest forfærdelige, man overhovedet vil have. Men der er ingen tvivl om, at det er ikke noget, som er født med. Der har været eksperimenter eller forsøg, altså almindelig samtale, eller mere indviklet som det, hvor vi kan gå ud og spurgt i en børnehave, en dansk familie med en vuggestue, om de børnene havde noget imod at spise et eller andet menneskeligt fød. Og der kan man få børn, som resten kan sige, nej, det får vi ved at gøre. Men lige så snart de så er hjemme og snakke med mor og far, så kommer der en række tabuer, som de ikke har tænkt over. For børnene der, de helt små børn, men der er der ikke tale om, at der egentlig er blevet introduceret en anden form for skæld, således at de kan se, at her er der noget kød, som er bare kød, og her er noget kød, som vi ikke må have. Det er klart et eller andet, som er socialt bestemt. Og så først fænomener overhovedet adskillelsen kommer frem i det øjeblik, vi har en bestemt for konceptualisering. Spørgsmålet er, hvor langt det kan gå. Og der kan man sige, der er jo Foucault og poststrukturalisterne, de er ikke helt klare i mailet, og det må man så også egentlig sige, og den ældre Heidegger er heller ikke helt klar i mailet. Og det er tydeligt, at hvis man ligefrem studerer Heidegger siger, at det, vi har med at gøre her, det er ikke bare en begrebernes udvikling, men at det måske ligefrem er, som han siger, det er værens historie. Værens måde at give sig på, for at forstå en tilværen for Dasein, svarer her til, altså de måder, hvor kulturen overhovedet giver sig på
Jamen det er ikke bare strukturer i vores konceptualisering, men det er også således, at der overhovedet kan være afhængig af, at vi overhovedet har konceptualisering. Det bliver så knyttet sammen med noget, som vi finder hos Gilder, men som er centralt for Foucault, nemlig det, at, som vi også kan se ud fra titlen her, med omkring seksualitetens historie, han taler her om viljen til viden. I det, at den vilje, når vi har, altså det han har i det første del, det er, at omkring, at der sker et skred i 1600-1700-tallet, for alle år som gennem 1800-tallet, og stadigvæk i 20. århundrede en central størrelse, nemlig det, at der nu er optrådt en vilje til viden omkring seksualitet, som man ikke kan finde tidligere. Hvor kommer denne vilje fra? Ja, den kommer fra en bestemt form for magtstruktur. Således, at når vi skal spørge om, hvor hvad er det egentlig, der taler om, når vi har en struktur, hvor vores forskellige diskurser skal bevæge sig ind her, det er, at vi her har en bestemt magtstruktur. Og det er denne magtstruktur, som det så drejer sig om at finde overløsning. Hvis vi skal knytte det sammen, så vil jeg sige, at hvad har det her så at gøre med praktisk filosofi? Ja, den mest kan sige, hårde måde at sige på, det har ikke noget at gøre med praktisk filosofi. Det her er udbredt noget, hvis det overhovedet er noget, der har med filosofi at gøre, så er det teoretisk filosofi. Det vil vi jo også kunne se, hvad er det, de holder helt på udenfor. Men så kan vi sige, at Heidegger han betragter sit projekt som et ontologisk projekt. Det er klassisk noget, der er inden for teoretisk filosofi, sociologi. Det er sådan et sprogvidenskab med sprogfilosofiske perspektiver. Det her, det er en radikalisering af det, men også kan man sige et forsøg for noget, kan man sige, en bestemt form for epistemologi og ontologi, vi har med at gøre. Og vi kan så sige, at det vi har her, det er også epistemologi og ontologi, eller måske rammen af epistemologi og ontologi, og resten det er sådan en form for mere socialkonstruktivistisk form for makrosociologi. Det er en måde at sige på, og hvis I spørger mig sådan i et, hvor jeg har benet sådan, på den måde, så vil jeg sige, at det er simpelthen det er færdig arbejde. Og det er derfor, vi egentlig skal. Men man kan jo også se på det på en anden måde, fordi man kunne også sige, ja, det er nok rigtig korrekt, men er det ikke således, at når du har en praktisk filosofi, så er det praktisk filosofi, den er altid afhængig af en bestemt opfattelse af, hvad det overhovedet er. Så for nogle væsener, vi har med at gøre, hvad er det, jeg overhovedet siger om menneske? Og der gør det selvfølgelig en enorm forskel, om man opererer med et menneskeligt syn, altså en ontologi omkring mennesket, eller så udviklet til en bestemt antropologi, som lægger op til, at mennesket er således, som man ser på den humanistiske tradition. Eller om mennesket dybest set er et eller andet, der er indskrevet i anonyme, altså ikke personlige strukturer, som så udvikler sig historisk, og hvor den historiske udvikling er måske dybest set et udtryk for en anden form for magtstruktur. Den kan være en magtstruktur, som er økonomisk ret, men der kan også være utrolige andre former for magt. Det er centralt, at det alt sammen er magt, og det er en ny magt, som mennesket er underlagt. Og hvis det er det, jamen, hvad er det så overhovedet, vi foretager os, når vi prøver på det praktiske filosofi? Allerede selvfølgelig, vi har Sartre, har en række problemer, fordi altså Sartre er sådan gennemført, Sartre er lidt forvirret en gang, men i hvert fald i hans hovedtendensen, vil sige, ligesom gennemført nok kognitivistisk måde at se på tingene på, og så meget situationsbundet, altså alligevel kunne være med nogle universaliseringer, og jeg aldrig helt kunne forbinde med, hvad jeg hørte sagde. Men i hvert fald det centrale er, at det han her har med at gøre, det er ikke noget, hvor vi egentlig kan tale om, at det kommer nogle synderlige vegne ved at foretage en anden form for refleksion og teoretisering og argumentation. I sidste ende er det jo en række valg, som der foretager frit i bestemte situationer. Og Sartre vil nok være meget utilbøjelig til at acceptere,
at disse valg, de skulle så være bestemte på en bestemt måde, som så igen kunne begrundes ud fra en eller anden form for argumentation. Altså han ligner, selvfølgelig der er nogle træk, der ligner Kant, i og med at vi har at gøre med, at de begge er inden for en humanistisk tradition, men altså det, som vi finder hos Kant, men vi har den praktiske fornuft, som så binder, hvad jeg måske min egen vilkårlighed kan tillade mig at gøre, den mulighed, jeg har her, den ender med at blive vilkårlighed, hvis det ikke er tale om bundet af det kategoriske imperativ. Noget sådan, det er kunne Sartre meget vel klassificere som en eller anden særlig form for dårlig tro, fordi man kan klar over hos Kant, at den praktiske fornuft i sidste ende er noget, som er udtryk for et bestemt grundvalg fra individets side. Så her er selvfølgelig nogle problemer, men man må sige, at det som er med det der gennemgående i det pensum, som vi har, nemlig en eller anden form for liberal individualisme, og hvor det er centralt også, at vi har at gøre med, at inden for den liberale individualisme, at den store diskussion det er mellem utilitaristerne, og så på den ene side, og så de andre på den anden side, altså er der tale om en eller anden form for overindividuel størrelse, summen af velfærd, eller er der tale om, at det vi skal se på, det er den form for separathed, eller adskilthed, som kendetegner mennesker. Hele den måde at se på tingene på, den bliver selvfølgelig sat grundigt under diskussion, når vi ser på den her synsning. Det bliver også sat under diskussion, når vi så fra en marxistisk synsning. Og spørgsmålet er, om man vil være i stand til at kunne forsvare sådan en liberal normativitet, hvis man er inden for det her kontekst. Det er jo i sig selv en diskussion, som kan være filosofisk interessant nok. Er det således, at vi mennesker i det øjeblik, vi giver at lave det for filosofi, som vores grundskole er bygget op på, at der er tale om, at vi narrer selv, fordi det overhovedet ikke er muligt at tænke på den måde, hvis man er inden for en sådan strukturalistisk eller poststrukturalistisk kontekst. Og hvis vi ser hos Heidegger, jamen altså han, specielt den senere Heidegger, jamen der bliver der tale om, at han i den grad altså fyser over enhver form for normativitet. Og dog alligevel for normativitet smugler sig jo så ind på en anden måde. Altså noget af det, for eksempel, vi kan se fra den yngre Heidegger til den ældre Heidegger, det er, at Dasein, altså tilværen, det går fra at være noget, hvor det er meget naturligt at identificere det med en klassisk subjektivitet eller en klassisk person, og så over til, at det kan være for eksempel den tyske tilværen, das deutsche Dasein. Og der bliver pludselig talt om overindividuel størrelse. Det vil sige, at forståelse kan altså godt udtrykke sig i magt og meget. Det behøver ikke bare udtrykke sig i sådan noget, som vi kender til som person. Hvor man i samme sammen har en fornemmelse af, at de der i virkeligheden, vi har skrevet, det er sådan en slags mere tør og akademisk fremstilling af, hvorledes en borgerlig mand i omkring de 35 kunne opleve verden, hvis han havde været i første verdenskrig. Altså det skulle være det for overhovedet, og hans politisering i forhold til Heidegger. Så er det jo selvfølgelig noget andet, der bliver talt om, hvis pludselig, at det ikke længere har at gøre med individer, men vi har at gøre med nogle mere totale størrelser. Og det er jo så det, der er så spørgsmålet om i høj grad er noget tilsvarende kommer til at gælde, når det er strukturalistisk og en poststrukturalistisk sammenhæng. Og hvad får det af konsekvenser i forhold til en eller anden form for liberal individualisme? Det kan man kalde for en slags en særlig form for metaetisk ontologisk diskussion, som jeg ikke vil sige er uvæsentlig for forståelsen af, hvad kan du overhovedet gøre? Og det får selvfølgelig også det fører sig til, at man må stille det spørgsmål tilbage til Foucault.
tilbage til ham. Selvom vi jo accepterer de her strukturer, men hvad gør man så, når man så er i sådan en struktur? Hvordan forholder jeg mig til det? Altså taler om det dybest set bare skal følge strukturen. Så ser vi jo så på det, der er, kan man sige, paralleliteten til Foucaults egentlig meget strikte poststrukturalistiske program, hvor vi er indspillet i vores struktur, at han så samtidig har lavet et politisk liv. Altså han kan for eksempel skrive om forbrydelse og straf, og så påpeger hvorledes der sker en udvikling i vores forskellige forståelse af, hvad egentlig straffesystemet er, at vi her er i forskellige diskurser, således den måde, man ser på straffen i det 20. århundrede, er en anden end den, man så på i 19. århundrede, der igen er forskellige fra 1700-tallet, hvor der for eksempel kan tage frem den ændring, der sker hos Bentham, hvor straffen går fra at være til et eller andet skyldsspørgsmål, til at være nu og være et spørgsmål om, at vi skal have individet på en eller anden måde tilbage i en bestemt sammenhæng, og vi så derfor skal ikke længere skal bruge forskellige former for tortur for eksempel, men at vi i stedet for skal sætte folk som en optikon, som på alle kan se på det nu, og man så derigennem bliver socialiseret tilbage til den del. Alt det skal han skrive om, samtidig med, at han er del af en rimelig radikalt kritisk bevægelse, der kritiserer det franske fængselssystem for at oplyse gammeldags. Den normativitet, der pludselig kommer ind hos Foucault, hvor kommer den fra, og hvorledes skal den begrundes? At det til syvende og sidst bare sådan noget, der sker, således at Foucault er en bestemt form inden for en bestemt struktur, hvor der så er en bestemt diskurs, der taler igennem Foucault. Eller er der tale om, at Foucault på et eller andet tidspunkt også gør op med sig selv, at den gængse diskurs vil han faktisk ikke tale i. Han vil derimod have en slags modmagt til den magt, han har analyseret, der er. Og der får vi et problem helt analogt med det, som vi har hos Marx. Altså, hvordan er der overhovedet mulighed for, at en mand, som kommer fra et solidt jødisk bourgeoisie, at han kan ende med at blive en person, som i den grad kritiserer, giver en analyse og en kritik af kapitalismen, men så gar også at skrive videre og bliver med til at grundlægge en politisk bevægelse. Hvordan kommer den normativitet ind? Det er jo så, kan man så sige, det spørgsmål, man omvendt kan sige herfra og hertil. Og jeg vil ikke sige, at den diskussion er uinteressant og uvis. Er der overhovedet noget snak? Hvad er det for noget psykologi, vi skal have? Det er det første spørgsmål. Det næste er, hvis vi nu antager den ene eller den anden disse ontologier, hvilke muligheder har vi så for at have en normativ diskurs på at tale diskurs? Det er et emne, som vi bestemt ikke finder er uden væsentlighed for den praktiske filosofi. Det skulle måske være blevet klart, at det er, hvis den diskussion skal føres, så er der altså en lang række forudsætninger, som er noget vanskelige at holde styr på. Så er det noget nemmere at holde sig inden for det her og opbygge et pensum, hvor I har præsenteret for vores og forskellige former for reaktioner på vores. Jeg tror, det pædagogisk set fungerer bedre, men jeg kan godt se noget, at det kan være mere spændende at se det i helt store sammenhæng. Og jeg kan også godt se, at det kan være savnet til mening og at gøre det. Det spørgsmål er, om det fungerer, således at det andet om jeg udløser en række stil. Det er jeg sige her. Så giver der tid til at lyst, og så skal vi ud og øst. The game's closed. Jeg vil gerne have haft